Hej alle sammen, det er mig, Sky. Der var faktisk ikke rigtig så meget jeg vil snakke om. Jeg havde kun lige en ting. Det er mere fordi at jeg har jo begyndt at lave sådan en introer til et par stykker. Et par andre YouTubere og sådan. Så vil jeg bare spørge om altså jer, fordi lige nu der er der 3 eller 4 jeg skal lave intro til. Og jeg kan næsten ikke huske hvem det er. Men om I så ikke lige vil skrive noget i beskrivelsen, hvis I ser den her video, om altså hvem at det nu var, altså bare skriv noget i beskrivelsen, det var mig, du skulle lave en intro til, hvis det er dig. Og så jeg kan godt se, hvis der nu bare kommer en eller anden fremmed, og så skriver du skulle lave en intro til mig, så ved jeg godt, det kan, så bare lad være med. Ja, men der var ikke særlig meget nu. Det her, det var bare en kort video. Like, subscribe alligevel. Og forresten, hvis I disliker, så vil jeg gerne, så kan I lige skrive noget i beskrivelsen, hvorfor. Altså hvad det I synes der er dårligt, eller hvad der kan gøres bedre, eller et eller andet. Fordi jeg vil gerne vide, hvorfor I disliker, sådan så jeg kan ændre på det, altså. Så jeg ikke bare... ja, det er lidt svært. Nå, men ja, det var mig. Like, subscribe.